TV'et fik i 1960 kæmpe betydning for den danske politik. Den blev rigtig omfattende, og specielt på valget i 1973. Det gjorde blandt andet, at politikerne kunne begynde at reklamere for deres partier og kunne blive set af faktisk nærmest hele befolkningen. Det gjorde også, at de nye partier som Z og CD, de fik rigtig stor fremgang og rigtig hurtig fremgang, fordi de havde sådan en mulighed for ligesom at promovere sig selv via fjernsynet. Det gjorde så også, at der, politikerne begyndte at gå rigtig meget op i det her image, de havde, og fik spindoktorer og ja, så videre. De gik i hvert fald rigtig meget op i en hel masse ting som mediepleje og anvendte talepædagoger og stylister og så videre, fordi at det netop betød så meget, hvordan man ligesom fremgik på fjernsyn, fordi det havde den her store betydning.